Gyller Hedding. Det er en skurvogn, som holder herude bag ved Fredens Ark i Båsmandstræde, hvor Gyller og andre, kan vi få lidt ro? Nej, vi kan ikke få ro. Hvor Gyller og en lille gruppe af vores socialrådgivere og andre arbejder sammen med unge, såkaldte utilpassede. Men de er nok særligt tilpassede alligevel på deres måde. Værsgo, Gyller Hedding, Vilde Liv. Ja. Tak fordi, at vi må komme her. Jeg er glad for at være her, og jeg vil lige starte med, kan jeg ikke høre noget? Sådan nu? Ja, sådan. Ja, kan man høre noget? Kan man høre? Vi holder til i en skurvogn, som ligger nede for enden af Båsmandstræde. Jeg vil lige starte med at læse et digt op af Tove Ditlevsen. Det synes jeg er passende. Mit hjerte elsker alle de umulige børn. De, som ingen holder af og ingen kan forstå. Lyvebørn, stjælebørn og løftebryderbørn. De børn, som alle voksne folk er meget vrede på. Mit hjerte ynder ikke disse pyntehavebørn, der står i bed og intet ved om synd og bitter savn. De børn, som voksne holder af og klipper pænt i bogen, og som med ren samvittighed tør nævne gulde navn. Den kender mest til kærlighed, som aldrig mødte den, og dyden ved den lastefulde mere end nogen tror. Mit hjerte hader pæne voksne hækkeklippe saks. Det er på de vilde buske verdens sjældne blomster gror. Og det var så noget, som Tove Ditlevsen har skrevet, og det beskriver meget godt, hvad Vilde Liv er. Vilde Liv er et projekt for unge, som har det vanskeligt og vælger at søge ind på Christiania for at være en del af et fællesskab. Ja. Og så vil jeg lige benytte mig af lejligheden til at tordne lidt mod kontanthjælpsreformen, som alle, eller rigtig mange af vores unge, bliver særlig hårdt ramt af. Ikke fordi jeg tror på passiv forsørgelse af vejen frem, men jeg tror, at vi alle sammen gerne vil bidrage med det, vi kan og efter evne. Og vi tror ikke på, at man kan tvinge nogen til noget, som de ikke kan. At tro på, at man kan straffe, kan gennemtvinge et ansvar og en handling, det tror vi ikke på. De rammer hårdt, og det er der sikkert mange her, som ved med gensidig forsørgepligt, når man er ung mellem 25 og 30 år. Men for alle andre, som skal stå til rådighed for et uddannelsessystem for at få en godtgørelse. Der er ikke nogen her, som ikke vil bidrage. Vi møder kun unge, som yder så godt de kan, og som vil så godt de kan. Og der er ikke nogen i det her samfund, eller nogen som helst steder, som ikke har lyst til at være en del af et fællesskab, og en lyst til at være vores allesammens fællesskab. Skal du synge? Vi vil gerne gøre op med forestillingen om, at der er nogen, der udnytter systemet, men tænker, at vi alle sammen kan bidrage. Og det er også alle os, som måske har mere at bidrage med. Vi skal også bidrage noget mere. Vi skal løfte i flok og have tillid til hinanden på godt og ondt. Solidaritet er ikke længere noget, som vi som en selvfølgelighed får ind med vores modersmælken eller skolesystemet. Det er noget, som vi skal kæmpe for at holde fast i. Vi skal værne om det og se mere på det, vi kan give, end det, vi kan få. Og alle dem, som skal have husket, at det, man giver, er noget, at for at give, skal man også få noget tilbage. Skal man bare være glad for at kunne give. Det at kunne give er en styrke i sig selv. Vi må tænke ud af boksen og tro på, at vi hænger sammen alle sammen. Mange af de unge, vi møder i Vilde Liv, søger netop Christiania, fordi der her er en følelse af fællesskab og en følelse af at høre til et sted. De unge føler sig presset alle andre steder, og derfor vælger de at komme her. Det er et stort cadeau til Christiania, at man kan rumme det, og at man alligevel kan sørge for, at alle kan få lov til at være her. Christiania er et fristed, og det sætter vi stor pris på. Det er anden gang, hos far. Jo. Kom nu! En lille sang. Jeg skal bare støtte. Jeg står her på i mikrofonen! Mikrofonen! Det er godt. Ja, det er godt. En lille. Vi gjorde det her sammen skide godt. God dag, og vi kommer igen næste år. Tusind tak til Gyda
og vores veninde, der var med, og dem alle sammen i Vilde Liv. Jeg har været nede og besøgt et dejligt sted. Hvor er du henne? Et fantastisk stykke arbejde. Så vil jeg præsentere vores alle sammen, om jeg så må sige, nogle af os, nogle af os søs. Erik Sløjfebinder! Hvad for noget, Erik, hvad? Sløjfebinder. Tak til Brita for det gode foretagende her igen i år. Jeg vil holde en lille kort tale om Christiania og grundloven. Christiania blev skabt på tre store grundlovsbrud. Først stjal vi staden, så lavede vi junkblokaden, hvor vi gik op i folks huse og undersøgte alt muligt og i deres lommer. Og så lavede vi en junkblokade til, hvor vi igen brød grundloven og folks menneskerettigheder. Og det hjalp. Det er det, vi skylder vores eksistens i dag. Fra de helt tidlige dage, som jeg var så heldig at opleve, så vi i begyndelsen, at politiet kom ind hver nat og tog tyskere, hollændere, franskmænd, spanier, italienere og satte dem ned til grænsen kl. 3 om natten. Den 2. oktober 1972, hvor vi meldte os ind i fællesmarkedet, der ophørte den trafik med timers varsel. Så den besked, der står op på vores nye port, som er lavet af nogen, der kom senere til, at nu går de ud i EU, som om Christiania ikke ligger i EU. Vi skylder EU vores eksistens overhovedet. Ud med EU! Det var en pointe. Men jeg vil godt lade mig på dagen inspirere af Claus Tuxen, formanden for Hampepartiet. Der er en chance for i år, at vi holder et firefoldigt taberjubilæum i Danmark. Det er 200 år siden, vi mistede Norge. Det er 150 år siden, vi mistede Sønderjylland. Det er 70 år siden, vi mistede Island. Og det er 0 år siden, vi mistede Afghanistan. Hvis regeringen skal gøre noget ved det fjerde taberjubilæum, så skal de lave fri has, sende en Hercules-maskine til Kabul, laste den med 25 tons has, og ind til Frank Jensen, sætte det på gaden til 15 kroner grammet, så det kan blive solgt for 30 kroner grammet af de frigjorte hasmuglere. Amnesti! Amnesti til de fængslede hasmuglere! Nu! Yes! Her! Her! Okay, du er Erik Sløjfebinder, tak. Jeg vil bede Grev Lyne komme op på scenen, eller ud på scenen, eller hen på scenen. Jeg tror gerne, han vil være her på marken. Han er borte. Han er gået væk. Men Grev Lyne, er du her? Ja, fordi jeg er godt for ham. Manden bag alt, Grev Lyne, værsgo. Ja, til at en anden tager ordet, til noget skal bringes til tors. I disse for vores land så alvorlige år, har kærligheden fået ekstra trængekår. Ikke imellem dem, der elsker, men kontra dem, der hersker. Til i dag kan man blive straffet for at bo sammen. Og hvordan skal det så bringe familieidyd, fryd og gammen, når al offentlig støtte og hjælp holder op, hvis den ene bliver syg eller mister sit job? Jeg mener, vi får ikke lavere huslejepriser af, at den ene indtægt forliser. Og det er da mange år siden, skulle man mene, at en enkelt indkomst kunne klare hele familiehusholdningen alene. Så hvordan ligger det med ægteskaber på længere sigt, efter de har vedtaget loven om gensidig forsørgerpligt? Og hvad ligger der også i den besked, at det vil give flere arbejdspladser til landet, ved at man gør det aller sidste led? Den arbejdsløse og den syge mere presset og forbandet.
Det er som om man tror, at træet vil give flere nødder, hvis vi bare husker at klippe dets rødder. Men skulle man så bare håbe på at finde, at den lov også galt for dem på borgen derinde? Så når en minister stopper, som regel fordi de flopper, så skal deres aftrædelsesmillion og måske livslange ministerpension sandelig betales af enhver anden ansat folketingspolitikerperson. For så kan det måske endelig være, vi ikke så tit bliver udsat for svigt, hvis de folkevalgte damer og herrer selv har gensidig forsørger. Ja, yeah, yeah. Nu skal problemet for mig personligt skal også ses fra den vinkel, at jeg er både førtidspensionist og single. Så den lov melder fra, at jeg nogensinde kan danne par. For før jeg kan spørge en kvinde, om hun elsker mig, skal jeg først lige få spørge, om hun kan forsørge mig. Fordi det der med kærlighed, det er blevet et indviklet doktrin. Og hele at flytte sammen kan blive en rene ruin. Så hvordan skal lille Gud Amor dog hjælpe mig og ikke vise svigt efter loven om gensidig forsørgerpligt? Min fader var en hyrde, men nu er han pensionist og kaldes for en ældre byrde. Ak, et ord, der er så trist. For er det ikke de gamle, der netop har betalt i alle deres dage, og til gengæld blev lovet en alderdom uden nød og klage, og hvad er der snart tilbage? Jeg mener, hvis en mand og en kone har brugt hele deres liv til at gå og betale af på et hus, der til sidst er deres, og nu skal det bruges til alderdommens otium i sus og dus, næh, så anses det i dag for at have en formue. Og den er pensionisten allerførst tvunget til at omsætte og bruge, før der kan udbetales noget offentligt støtte. Med andre ord, hvis du ender med at sidde gældfri, så må du flytte. Skam dem, der faldt disse tanker frem. Fordi de ældste generationer, der byggede velfærdssamfundet op, og gav de næste generationer og millioner masser af muligheder for nye uddannelser og job, deres store offer bliver der nu spyttet på. At spænd på stoffer og en fremtid på skrå. Fordi de gamle, der i dag bliver smidt i seng klokken 6 i nedskæringens uendelige mareridt, er faktisk de eneste, der retfærdigvis fra os fortjener noget gensidig forsørgerpligt. Ja. Tak skal det her. Det er fantastisk, skrev Lyne, at du kan. Alle tiders kunstnere og rimsmede og entertainer, det er dejligt. Ja. Ja, Grev Lyne! Ja.